spil, og tror bare, jeg rage så meget over dens kontrol og sådan noget. Men historiens quest var meget underholdende, og jeg får muligheden for at spille som Chris Redfield, før han blev en sindssyg bodybuilder, så det er jo selvfølgelig også altid en god ting. Hvad er det nu, du plejer at sige, Sheva? Du siger også et eller andet på afrikansk nogle gange. You speak African? I guess. Det må hun vel gøre. Det kan være, hun er sådan halv afrikaner, halv amerikaner, I don't know. Nu skal jeg ikke begynde at snakke for meget om det, fordi så beskylder folk mig bare for at være racistisk. Faktisk godt, at jeg skulle bruge den her. Kom her, Sheva, for fanden. Sådan. Og tag det shit her. Take it. Chop down. Tag det her, Sheva. Ja, du kunne bare ikke hoppe ned samme sted som mig. Det ville have været alt for besværligt. Og det her endda er sådan lidt bonus. Ved det bonus, ja. Ah, whatever, jeg tager den. What ifs? What goes around, comes around. Ja, jeg føler mig rimelig dum, når jeg afslører, at jeg ikke helt har forstået, hvad den saying lige betyder. Ah, fuck. Okay, fint nok. Får jeg også lige at se, hvordan man ikke skal gøre. Fuck. Fuck off, dogs. Åh, to i en der. Så, endelig. Ah, really? Wow, flot. Så kan du lige lægge dig ned lidt. Lige slap lidt. Fucking hell, jeg skulle have skudt den ledning. Are you kidding me? Sådan. Men ja, det værste er faktisk også, jeg ved den her aiming shit. Jeg kunne faktisk godt tænke mig, at det var en, der var hurtigere end fastest, fordi det opføres, det vil bare gerne være en third person shooter, men den går bare ikke hele vejen, og det er så irriterende. For det fungerer virkelig ikke. Fungerer virkelig ikke. Nå, okay. Jeg ved ikke, upgrade jeg overhovedet den der, så jeg fik større chance for shotgun, eller for headshots. Nej, det var jo shotgun, jeg gjorde det. Det var. Hey, då. Slapper vi lige af. Se, nu den der crazy enemy encounter musik væk. Og den er bare lidt for høj i forhold til resten af spillet, så. Godt være, jeg skal bruge shotgun her. Kommer om der fat ass der. You kidding me? Sådan, så er det ild. Er I glad nu? Nej, ja, ja, Sheva. Shut up. Du vil mig det bedste, men du viser det ikke rigtigt. Nå, jeg skulle lige tage sig om ham der er den fede allerede død. Nå, rimelig imponerende. Upcut! Upcut! Ja, tak. Se, han var ikke så svær som The Executioner, hvis man skulle have lidt ekstra loot. Men han var nok også rimelig meget nødvendig at dræbe for at komme videre. Så, har du tænkt dig at åbne din lille søde mund der, hva'? Lige vise dine bisser, eller hvad? Og har du nok ikke. Læg sig. Se, han leger syg. Nej, han er død. Sorry. Oh my god, det er dyremishandling. Nej! Stop! Det er ikke racistisk, det er ikke dyrmishandling. Slap af. Det er virkelig skrækkeligt, at jeg bliver nødt til at forsvare Capcom, fordi de ikke selv kan finde ud af det. Så de skal putte sådan dumme gimmicks ind i spillet for at sige, det er ikke racistisk. Ja, det gør du. Det må jeg nok sige, du gør. Så læg sig. Loot? Nej, okay.
Roger. Det. Come on. Fuck. Sådan. Fuck hell. Meget ammo har vi egentlig. Eller for meget health items. Nej, vi har rimelig meget. Vi skal nok spare lidt. Fuck. Hvad lidt har du? Nej, bare tag den. Du kan alligevel ikke misbruge den. Du kan alligevel ikke bruge den på et tidspunkt, hvor vi har fået et lille bitte slag, så... Oh shit, son! Smukt. Igen en reference til Resident Evil 4. God, det her spil kan bare ikke stå på... Det kan ikke stå for sig selv, da. Men hey! Forbedring i styring. Åh! Hvad er det? Hvad er det, var? Leon, kan du det her, hva? Åh, ja, i Resident Evil 6 burde han gerne kunne det, men det var godt nok lidt frustrerende i Resident Evil 4, man ikke kunne strafe. Igen, det gjorde spillet sværere, men på en unødvendig måde. Fordi så er det ikke spillet længere, man spiller. Eller så er det ikke længere spillet, der er svært. Og så man bliver udfordret af, så er det bare kontrollen. Det er udfordret af, og det burde ikke være nødvendigt, men det synes Capcom åbenbart nogle gange. Så. Ej, pis. Opkort. Okay, så tror jeg, vi skal godt fik at bruge den. Og slet, Yomi One, all that shizzle. Yep. Ser lidt bedre ud nu, jeg siger. Moving along. Jeg glæder mig godt nok ikke til, at vi kommer til de miner der. Det er ikke så forfærdeligt sjovt, der i. Og det er sjovt nok også noget, som var i det originale Resident Evil 5. Den artikel der, så læste jeg sådan noget med, at i det originale Resident Evil 5, så var Chris' partner i, for det meste spil, det var faktisk Jill. Så bliver han, så røg ned i et stort hul. Så bliver han separated fra Jill, og så skulle han kæmpe sig vej helt alene. Ikke nogen co-op partner. Helt alene ud af den grotte der, hvor han næsten ikke kunne se noget og sådan noget. Det lyder mega fedt. Det her, det er bare dumt irriterende. Oh shit. Fuck. Sådan. Ah, nice one, Shepard. Fik lige det sidste ord, om man så vil sige... Oh, fucking hell. Og der er en stor hund. Rigtig stor hund. Så er det frem med granaten. I don't give a fuck. Ah, den ramte ikke engang selv meget. Et andet ting, jeg ikke rigtig... Jeg ved ikke, om de skal fikse det, men det er godt nok rimelig snyd, at man kan gøre det der med at reload. På den måde i inventory. Det snyder måske, man snyder måske en lille smule. Men det er meget fedt, man gør det i Mercenaries. Så er det rimelig effektivt. Igen, mærkelig kameravinkel, nu går til. Det virker så freaking weird. Nej, jeg kan ikke dele. Så giver jeg dig nemlig alt. Igen, man kan ikke vælge, hvor meget man giver. Hvilket er også rimelig irriterende. Så kan man selvfølgelig sige, ja, det er til kontrol, og der er ikke nok knap på controlleren, men altså, prøv det mindste. Prøv for helgulens. No. Kan ikke lige give mig den er rimelig god her. Tak. Ej, du har så meget til den. Nej, jeg kan trykke rundt for sådan en respawn og sådan noget. Eww! Hvor er det ulækkert! Hey! Noget at skyde dig. Fuck off. Shiva! Are you kidding me? Jeg er så rimelig heldig, at han ikke hugger hovedet af en der. Eller i hvert fald kommer til at knife ind lige i skallen. Det ville jo være meget sørgeligt, hvis det skete. Ej, really? Bruger du også en? Christ. I knew it! Lad være, Shepard, lad være. Spil jeres skud, Shepard. Spil jeres skud. Sådan.
Så jeg kunne ikke give en 50 af dem der. Jeg skal give en 100. Jeg har ikke noget valg. Really?